God mandag aften. Klokken er ved at være to. Jeg vil kigge på det åndssvagt Alliance-spil. Jeg får lige lave en ekstra del 3 til min videoserie. Jeg kunne få en gældsfri alderdom. En gældsfri alderdom. Min alderdom starter altså som her om 2 år. Det kan godt være, at jeg ser ung og frisk ud, men der er altså ikke. Jeg er altså gammel mand. Jeg er 58, snart 60. Der er så mange der er gråhøjet. Mange er gråhøjet før, de er 50 år næsten. Så, men det er fordi, jeg holder mig så godt, fordi jeg bare ligget og sovet. Jeg har ligget i hjørnet af min seng 20 år. Jeg har ligget der 20 år. Så, men det er jo så mest, altså jeg vil være på førtidspension næste 10 år. Næste 12 år vil jeg nok fortsætte med at være på førtidspension, så der ikke skulle ske et eller andet helt fantastisk. Så jeg kunne godt tænke mig at køre lastbil. Jeg kunne godt tænke mig at tage et kørekort til bil, og så tage et lastbilkørekort, og så køre langtur. Så køre med lastbil. Jeg kunne starte med at køre rundt i Danmark, jo. Jeg kunne også godt tænke mig at køre lidt ned i Tyskland og Sverige og Norge og sådan noget. Køre lidt længere, for sikkert kørt mega, kørt til Spanien eller en helt vild Italien. Så er det fint nok bare at køre på 100 km ind i Sverige og Tyskland. Køre 1000 km væk, for sikkert køre flere tusind Tyrkiet eller sådan noget. Så det kan jo godt være, hvis jeg får så meget styr på mit liv og min økonomi. Jeg får taget et kørekort, og så bruger 37-40, jeg ved ikke hvad det koster. Lastbil kørekort koster en masse penge. Koster 20-30-40.000 at tage et lastbil kørekort, så kan jeg så altså, er jeg jo sikker på at få et job. Så tror jeg, man kan få et job med det samme, selvom jeg er over 60. Ja, så skal der så også til at ske noget, fordi jeg fylder altså 60 år. Om 2 år, så skal jeg til at søge, ud og søge arbejde. Mit første arbejde skal jeg ud og søge der som 61 år. Men jeg tror, at de mangler så mange lastbilchauffører, så selvom jeg var 65 år gammel, tror jeg godt, man kunne få arbejde. Nej, for det er fint nok, fordi så kunne jeg rejse rundt. Jeg kunne rejse rundt i en lastbil og sove min lastbil, og så samtidig så får jeg løn også. Selvom jeg kører rundt i lastbil, så kan jeg så altså godt køre ind på restepladser og lave en video. Jeg kan også, når jeg er på arbejde, når jeg har lavet, der er også nogen, når man skal læse engelsk og sove, så der har man også lidt smule fritid. Der er de der køre-hviletider, den kan man så også, man kan bruge, altså der er jo så meningen, man skal hvile og sove og sådan. Og man kan også holde nogle steder, man lige kan tage en eller anden by og spise noget mad eller sådan noget, og holde ved en eller anden gammel by. En eller anden gammel tysk middelalderby, og lige gå en runde og filme videoer og sådan noget. Sådan kan man også gøre noget. Så. Men altså, det kan også gå den anden vej. Det er også det på videoen hedder, jeg kunne få en gældsfri alderdom. Jeg kan også få det modsat. Jeg kan også få som nu. Jeg kan også fortsætte som nu, fordi jeg er altså ikke ude af min gæld. Jeg skal stadig betale gæld 2 år. Det her, den kan være på 0 kroner september. Og så har jeg 6-7.000 om måneden i oktober. Og så er der altså, der er 1.600 kroner om måneden plus restskat de næste 2 år. Jeg skal betale det der kassekredit, skal afdrage på 2 år til 60 år gammel. Så hvis jeg fortsætter med det, eller hvad med at stifte mere gæld. Hvis jeg bare betaler som nu, og så har de der 6-7.000 om måneden næste 2 år. Så går den der kassekredit væk, når jeg fylder 60, så har jeg 800 kroner mere om måneden, når jeg fylder 60. Så et halvt år efter
har jeg 600 mere. Og så har jeg cirka 2, for det er også et kamera her, der mangler måske 20. Jeg tror, der mangler der 40 afdrag, eller sådan noget, før næsten 40 afdrag er nærmest over 3 år, ja. Jeg tror, der er 20 afdrag, for det er 100 kroner. Og 20 afdrag på min mobiltelefon. Så, men omkring der 60, kunne jeg få 1000 kroner mere om måneden. 2 gange 100 kroner, og så 800 på den ene. Det der, og så et halvt år efter, de sidste 600. Og så vil jeg bare have, så vil jeg have lidt restskat. Jeg har restskat af mine YouTube-penge, vil jeg altid have, fordi jeg er et år bagud altid. Et år bagud med YouTube-penge. Jeg skriver ned hver måned, jeg har en liste, skriver ned, hvor mange YouTube-penge på den her måned, næste måned her. Og den her måned får jeg lidt over 2.500. Så skriver jeg det på min liste, og så regner jeg det samme, når året er gået december. For eksempel her midt i december kan jeg jo se, hvad mine YouTube-penge er her, der kommer. Så kan jeg jo regne sammen for hele året. Og så opgiver jeg det til skat. Og så skal jeg afdrage over 10 afdrag. Altså, så nu kommer der 2.500 i YouTube-penge. Det dækker jo de der 1.600 kroner. Dækker 1.600 kroner til at afdrage det der. Og så 1.200, jeg har mit afdrag restskat er lidt over 1.200 nu, men det kommer til at stige til 13-1.400, fordi min YouTube-penge er altså også sted. Sidste måned var det over 3.000, så. Men altså, det betyder så også, at skulle jeg møde en eller anden dame, der blev glad for mig. Som måske også boede i hus, som har værdier. Jeg skulle sige, at møde en eller anden voksen dame på 40 år, så synes jeg er rigtig lækker. Og spændende og sådan. Jeg er en spændende mand og sådan. Og hun bor så i hus og har opsparing og sådan. Ja, det betyder så også, at vi går ind i et forhold, jamen så kommer jeg igen i et forhold med en kæmpe gæld. Jeg har ikke en gæld på flere hundrede tusind nu. Jamen det betyder så, at man kan godt købe noget sammen. Man kan godt købe en bil sammen, eller et hus eller sådan. Men jeg har altså gammel gæld. Jeg har gammel gæld, der er 25 år gammel og sådan. Og det er altså forældre lang tid siden, men de er blevet ved med at rykke. De blev ved med at rykke og anmelde mig til skat, så at de påstår, at jeg skylder dem flere hundrede tusind og sådan. Men det er jo gæld, der er forældet 20 år siden, 10 år siden og sådan. Nej, fordi det er ikke nok at sende et brev, når man afbryder ikke forældelsen på gæld, bare ved at sende et brev med posten eller en e-mail. Så skal man i fogedretten, eller man skal lave sådan et frivilligt forlig. Altså hvis jeg laver sådan et frivilligt forlig på en gammel gæld, jamen så har jeg så afbrudt forældelsen. Så det gør jeg ikke. Jeg underskriver ikke nogen frivilligt forlig. Jeg betaler kun, hvis fogedretten idømmer mig at gøre det. Så jeg skal også have dem omvendt. Jeg vil tage dem i fogedretten, som fogedretten afgør, om den gælder forældet eller ej. Det mener jeg så, den er, fordi den er ikke på den sag, de kan jo bare gå i fogedretten, og det gør de jo så ikke, fordi de ved, at de får ikke medhold, jo. Så derfor så anmelder de det til skat. Så anmelder de den der gæld der til skat, bare for at genere mig. Så det gør jo så, at jeg ikke kan låne nogen penge, så, fordi når jeg skal låne nogen penge online, så tjekker de min ID, så skal de have adgang til en skatter. Nu står der måske, at jeg har gæld 200.000, så. Hvilken jeg ikke har, så klar, så får jeg så afvist lån. Jeg har ikke nogen gæld 200.000, så. Så det skal jeg lige finde ud af. Jeg skal lige finde ud af, hvem er det, der melder mig til skat. Hvem anmelder til skat, og jeg har ikke nogen gæld 200.000, så. Så hedder det, så er det, må ikke de har gået i fogedretten.
der er sådan noget gæld fra nogle banker, sådan noget ulovlig gæld, som de opkrævet ulovligt. Der har været nogle sager med banker, som ulovligt opkræver forældet gæld hos fattige mennesker, folk på overførselsindkomst og på businesshjælp og sådan noget. De hæver afdrag på forældet gæld. Jeg har fået brev af sådan noget gæld er blevet, fordi de skal jo putte det i fodretten. De skal jo ikke bare hæve uden, da de har en dom i fodretten. Så jeg har fået sådan et brev også fra sådan en bank, hvor der står bare ikke, hvilken kontonummer er. Der står ikke, hvilken kontonummer, hvor mange penge der er sådan noget. Så står jeg en kreditforening, der påstår, at jeg har en gæld til dem, men jeg har altså aldrig haft bankkonto og kreditforening. Jeg har aldrig haft kreditforeningslån. Jeg har aldrig ejet bolig og sådan noget. Jeg har ikke haft nogen konto nogen i den kreditforening. Så men nu er de der kreditforening, de er jo ejet af banker også og sådan noget. Så jeg ved ikke, hvad det er for noget, hvordan der er kommet gæld til det. Jeg har en gæld til en påstår de så, men altså, de kan de så bare tage det i fodretten. Så må fodretten må så afgøre, om jeg har en gæld eller ej, så jeg gør det omvendt. Jeg tager dem ved fodretten selv omvendt og få en afgørelse. Jeg vil gerne afklare fodretten, om jeg har den gæld eller ej. Jeg vil gerne, hvis den er forældet, så vil jeg ikke betale. Hvis gælden er juridisk forældet, og jeg ikke er forpligtet juridisk til at betale, så vil jeg altså ikke betale. Og så vil jeg altså godt have det skriftligt, fordi så kan de ikke, hvis jeg nu står som har ejet hus. Hvis jeg står som ejer hus, så kan de jo ikke putte mig i fodretten og forsøge at lave ulæg i mit hus, når de ikke har ret til at få de penge, der har noget papir på, og de ikke har ret til at få de penge der. Så jeg vil stoppe nu. Så selvom jeg har måske har noget gammel gæld, jeg har noget uafklaret gammel gæld også, er det altså ikke sådan, at jeg er helt gæld. Jeg vil være gældsfri med det her, jeg går afdrag på nu. Jeg har noget, sådan noget uafklaret gammel gæld, der er 20-30 år gammel, helt tilbage fra år 2000, også før år 2000. Så med meget af det, der er sådan en forældelsesfrist på 10 år på gældtryk. Hvis gælden ikke har været fodretten 10 år, så er gælden altså forældre og sådan. Der er så ikke nok at sende en e-mail eller et brev på posten og sådan. Så der skal være en dom i fodretten, eller jeg har selv underskrevet frivillig, eller jeg har ringet og vedkendt mig gælden mundtligt eller skriftligt. Så det må man altså heller ikke gøre. Jeg kan også altså ikke ringe til dem og høre, hvad det er for noget gæld. Og sige, åh, jamen, det er rigtigt nok. Det her gør jeg, skylder jeg. Det er på det, så optager de altså sådan en samtale. De optager samtale på et eller andet. Og så bruger de det som bevis, at man havde ringet og vedkendt sig igen. Men så må man så bare sige, jamen det er ikke mig, der har ringet. Jeg ved ikke, hvem der har ringet. Så må de jo bevise, det er mig, der ringer. Så det må man altså heller ikke gøre. Man skal da ikke ringe og høre, hvad det er for noget gæld. Så gæld er noget skidt. Nej, i hvert fald, hvis jeg møder en eller anden dame i løbet af et år, jamen så har jeg sagt, et kæmpe gæld. Jeg har også det gæld, jeg har nu. Jeg har også de der 1400 måneder, men det er ikke sådan helt uafskueligt, jo. Så, men det er også kun måske, kun hvis jeg fortsætter næste to år med afdrag. Jeg vil stoppe videoen nu.